Der er ingen tvivl om, at mange restauranter må lukke efter denne krise. Allerede nu har flere sagt stop. Flere i Aarhus benytter takeaway som et nyt tilbud. Vi fik en snak med Carsten fra China Walkhouse, som nu prøver denne mulighed. Vi synes jo, at vi prøver at annoncere mere og mere, for at folk forstår, at vi er åbne, og at man har mulighed for at få bragt maden ud gennem Bolt og Just Eat. Hvad er det egentlig for noget, der bringes ud? Det er vel ikke dit normale menukort, du benytter dig af? Nej, vi har vores berømte China Box, hvor vi kører med nogle menuer, ja. Og så har vi wokretter og nogle forskruller og noget... Og en lille smule sushi. Okay. Så lidt har I. Men hvordan ser du situationen for restauranterne her i Aarhus? Jeg ser den rigtig kritisk. Altså fordi, at selvfølgelig er det vigtigt for samfundet, at man kommer igennem den her situation bedst muligt, og at hele sundhedsvæsenet kan følge med. Men på den anden side, så synes jeg også, det er rigtig hårdt, at det siger, at alle butikker og restauranter skal være lukket. Stort set, så der ikke er noget økonomi faktisk i hele Aarhus, og nok også i hele Danmark, men jeg kan kun koncentrere mig om Aarhus, fordi det er det, jeg kan se. Hvordan foregår det så, hvis folk vil handle hos dig? Det foregår det, at inde på, du har en hjemmeside, der hedder justeat.dk, hvor du kan gå ind og se vores menukort, og så bestiller man så hjemmefra, hvor du betaler, og så ringer Just Eat til mig og siger, at vi vil gerne hente det tidspunkt. Og så siger jeg, godkender jeg det, og så står maden klar til, at de kan hente det, og så bringer de det ud til dem. Men der er ikke noget med, at man kan komme ned til dig og hente det, eller hvad? Jo, der er også nogen, der gør det. Og det er primært vores China-bokse, der vi har noget indbragt kylling, og noget ejer, noget oksekødgrøntsager, kyllinggrøntsager, noget ris, som er lavet i forvejen. Og det kan man godt komme og hente ned hos mig. Og det er det, jeg står for i min takeaway-afdeling.